Blokhus. Så står vi og venter på bussen, der fører os til at skal hjem til Aalborg. Så skal vi med tog til Nyborg og derfra. Og de skal nå et eller andet i Nyborg. Jeg mente altså også Nyborg, at de skulle et eller andet, men hvad var det, I skulle? Ej, det regner ikke. Nej. Det gør det ikke, men glæder vi os til at komme hjem igen. Og har det været en god ferie? Jo, det har det. Vi har oplevet noget. Men vi må selvfølgelig ikke komme i det der badeland. Nej, det er bare ærgerligt. Og så var der ikke en ting mere. Hov så. Undskyld. Nej, vi har lavet det der. Og jeg var lige på opsøg. Og så var regnet. Og jeg ved ikke hvad. Jeg var bare nede i midten. Og så gik jeg lige til holdt op, så gik jeg ned i flyet. Ja. Det var den. Så har jeg vist ikke mere at sige. Tak for god behandling for Camping First. At dem, der har det. Mange tak. Ha' det godt. Hej hej. Ja, så vil jeg slutte videoen, klippet af for nu, og så ses vi, når vi er i Nyborg, eller hvor vi er henne på det tidspunkt. I hvert fald i Nyborg også. Men når vi kommer til Aalborg, tænker jeg, måske inde i toget filmer jeg lidt og sådan lidt på vej hjem. Så det var det for den her gang. Pladsbilletter til toget, så vi ikke skal stå op. Ja, tak. Ja, men vi... Så har jeg ikke mere at sige. Men vi ses YouTube i næste klip. Hej, indtil der. Komme fra Blokhus af og tog med bussen til Aalborg. Så med tog. Med tog her til Nyborg. Og så var der også bare sket det der andet. Da vi kom i Nyborg, så som mor sagde, vi lige kom til Nyborg. Ja. Jeg nåede desværre ikke at få filmet noget i toget eller i bussen eller noget. Det glemte jeg helt. Og det er ikke som der var nogen, der sætter ved siden af. Nej, netop, så det blev lidt svært. Brandvæsen holder hernede på grund af Ja. tog. Så ja. Det tog lige lidt tid med dem. Så det var den feriebloktur ting noget. En god tur. Jep, det var det. Og nu er vi kommet til Nyborg igen, og solen skinner. Og vi har Erik, vi skal op og høre musik. Jep. Det er det. Og jeg skal bare hjem og redigere alle de her videoer fra ferieturen af, så det skal nok sådan, så jeg kommer op til jer igen og sådan noget der. Så får jeg lavet flere videoer til jer derude. Tak for turen til min søn Benjamin. Jep. Mad og sådan noget der. Hvis I har... Nu får vi nok noget dårligt mad, når vi kommer hjem. Haha. Nej, det var herfra. Hvis I har... Hej hej. Hej hej. Okay, det var alt for den her gang, og så ses vi i en anden video, når jeg lige får lavet den video. Men nu har jeg masser af videoer, jeg skal redigere og sådan noget der. Så jeg skal lave nogle videoer, eller redigere nogle videoer og sætte dem sammen og sådan noget. Så ja, det var bare det, jeg havde til jer i den her omgang af videoer, så... Men der kommer mange flere videoer på min kanal, så jeg vil bare takke af for i dag, så I kan passe godt på hinanden og jeres venner og familie og det hele. Så nu vil jeg vel takke af. Hej hej.